Hej, og velkommen til Antik med Anders. I dag har vi fået post. Vi har nemlig fået post fra Peter, som har arvet disse to kinesiske vaser fra sin mor. Peter vil gerne vide, hvad de her to kinesiske vaser de er værd. Og hvis vi kigger i bunden, så kan vi netop se, at det er kinesiske vaser. De er endda made in China. Jeg har en forholdsvis stor ekspertise i kinesiske vaser, og jeg vil vurdere Peters vaser til at være 60 kroner værd. Peter har jo sendt dem med posten, og det koster 45 kroner hver vej for hver forsendelse. Så Peter ender faktisk med et underskud på 30 kroner. Men hvis du ligesom Peter har nogle ting, du gerne vil have vurderet, så skal du endelig tage fat i mig. Så skal jeg nok give min vurdering på dine ting. Tak for den gang.